I den her forelæsning skal jeg sige noget om mobbning og diagnoser. Eller rettere sagt, jeg skal sige noget om sammenhængen mellem mobbning og diagnoser. Vi ved nemlig fra forskning, at de to ting hænger sammen. Det kan være lidt uklart, på hvilke måder de hænger sammen, og det vil jeg sige noget om i den her forelæsning. Og så vil jeg sige noget om det, vi har nogle kvalificerede teser om. Når jeg siger diagnoser her i de her næste 20 minutter, så er det psykiske diagnoser, jeg taler om. Jeg taler altså ikke om de fysiske. Så jeg taler ikke om børn med øh, døvhed og blindhed, børn med Down-syndrom. Det er udelukkende de psykiske diagnoser. Og når jeg taler om mobbning, så gør jeg det ud fra den nyere forståelse af mobbning, som også er blevet præsenteret af Dorte Marie Søndergaard i en anden forelæsning her, øh, som ser mobbning som sociale dynamikker, hvor vi ikke taler om, at mobbning skyldes en enkelt person, som er mobber eller som bliver mobbet, men at det foregår som mønstre og relationer i grupper. Øh, og de her mønstre og relationer gør nogle handlinger mulige og nogle handlinger umulige, og det er derfor, at mobbningen opstår. Mobbning er noget, som kan ske for alle børn. Det er noget, alle børn i løbet af deres skoletid kan risikere at komme ud for. Men heldigvis er det kun en lille del af børnene, som kommer til at opleve mobbning i løbet af deres skoletid. Og størstedelen af de børn, der bliver involveret i mobbning, enten som mobber eller som mobbeoffre, eller som begge dele, det ser vi også meget tit, er helt almindelige børn. Men en lille del af børnene vil have nogle psykiske sårbarheder eller egentlige diagnoser. Og det er den her lille del, jeg skal tale om i dag. Så fællesmængden mellem mobbning og de psykiske sårbarheder og diagnoser. Det er en lille gruppe, men det er en gruppe, som fylder rigtig meget ude i skolerne og i børnehaverne i de her år, hvor der bliver arbejdet meget intensivt med at inkludere alle typer af børn, også de her børn, i de almindelige skoler og børnehaver. Tidligere der kunne man se, at børn, som havde det rigtig svært socialt, de kunne blive sendt på specialskolen, når problemerne havde stået på over tid men i dag satser vi meget mere på at inkludere børnene i de almindelige skoler og børnehaver, fordi vi simpelthen er blevet klogere på den betydning, det har, at børnene er sammen med børn, som har et mere almindeligt udviklingsforløb. Så det giver selvfølgelig nogle udfordringer for de voksne omkring børnene, fordi de voksne omkring børnene, det vil sige lærerne og de skal både kunne rumme, at der er individuelle forskelligheder blandt børnene, og de skal kunne forstå, at mobning foregår i grupper og som sociale dynamikker. Vi ved som sagt fra forskning, at mobning og diagnoser overlapper hinanden. Og det ved vi også fra fortællinger, vi hører fra skolepsykologer, lærere og pædagoger. De her praksisfortællinger, de kan typisk fortælle om børn, som har det så svært i skolen at de på et tidspunkt bliver sendt til skolepsykolog, som kan sende barnet videre til udredning hos en psykiater, og eventuelt kan barnet ende med at få en diagnose. Så fortællingerne kan handle om et konkret barn, Alexander for eksempel. Det kan være, at Alexander starter i skolen og er fuldstændig upåfaldende. En helt almindelig skoleelev. Og så på et eller andet tidspunkt i løbet af sin skolegang, bliver Alexander involveret i mobbning. Det kan være, at han bliver mobbet. Det kan også være, at han selv mobber eller det kan være det i begge dele. Mobningen står på over tid, man forsøger at gøre noget ved det, men har rigtig svært ved at stoppe den her mobning. Når man ikke kan stoppe mobningen i gruppen, så bliver det oplagt at kigge ind i Alexander og se på, hvad er det med Alexander. Så kan man høre formuleringer, der lyder sådan, der er noget med Alexander. Og så bliver en oplagt handlemulighed at sende Alexander til skolepsykolog, måske videre til udredning hos en psykiater og måske ender Alexander med at få en diagnose. Men fortællingerne kan også starte et andet sted, for de kan starte med, at Alexander muligvis har en psykisk sårbarhed på forhånd. Så vi kan høre læger, der siger, at Alexander har været anderledes lige fra starten af. Der har været noget med Alexander, fra han startede i skole. Og det her noget betragtes så som årsagen til, at han bliver involveret i mobbning. Måbning over tid ved vi kan føre til øh, mere anderledes adfærd. Det kan være Alexander bliver mere aggressiv. Det kan være at han slår de andre, skubber de andre, tager de andres ting osv. Det kan også være at han bliver mere tilbagetrukket for eksempel. Vi ved at måbning øh, frekvensen af mobbning øges med skoletrin, så der er mest mobbning på mellemtrinnet, det vil sige 4., 5., 6. klasse. Og vi ved, at det også er i de her år, alle flest elever bliver sendt videre fra den almindelige skole til specialskole. Men bevægelsen kan også starte et andet sted, for den kan starte der, hvor Alexander har en diagnose på forhånd. I international, fra international forskning ved vi, at det at have en psykisk diagnose, det øger risikoen for at være involveret i mobning i, i løbet af sin skoletid. Og jeg hører tit fra forældre til børn, der har psykiske sårbarheder eller der har diagnoser, at de er meget bekymret for, at deres børn skal blive mobbet, når de kommer ind i den almindelige skoleforløb. Men det vi kan se fra forskningen, det er, at børn med en psykisk diagnose hyppigere bliver mobbet, når de går på specialskole, end når de går i en almindelig skole. Så på den måde øh, er inklusionen ikke i sig selv en trussel mod barnet. Det betyder helt konkret, at hvis vi har et barn som for eksempel Alexander, jeg nu har nævnt nogle gange, så kan det være, at der ligesom er noget galt allerede i børnehaven. Det kan være, at Alexander ikke trives i børnehaven. Der er nogle ting, der er svære. Det kan være, at han bliver holdt udenfor af de andre. Han må ikke være med i lejen. Eller hvis han må være med, så kan det være, at han lige kan få lov til at være hunden, når de leger mor, far og børn. Det kan også være, at han decideret driller de andre, eller han bliver drillet af de andre. Det kan være, at de andre er bange for Alexander. Det kan være, at han er meget voldsom. Han leger med lege. Han kaster med legetøjet. Han får voldsomme raseriudbrud osv. Der er en eller flere Alexander i stort set alle børnehaver. Så det vil være en genkendelig problematik mange steder. Og problematikkerne kan typisk vokse over årene, som Alexander nu går i børnehaven. Og det, der bliver meget let, det bliver at lægge skylden på Alexander, ved at sige, at der er noget med Alexander, vi skal arbejde med Alexander, der er noget galt inde i Alexander. Men det, vi ikke ved noget om, det er, hvor det er startet. Vi ved ikke, om det faktisk er startet med, at Alexander bliver holdt udenfor i børnefællesskabet. Vi ser eksempler på børn, som får 17 afvisninger i løbet af en dag, når de forsøger at være med i en leg. Vi ser faktisk børn, som allerede i børnehaven bliver udpeget til at være dem, der skal stå uden for fællesskabet, af grunde, vi ikke kender til. Og det siger sig selv, at det kan man reagere rigtig kraftigt på. Øhm, især når man ihærdigt forsøger at være med i de her fællesskaber. Øhm Grunden til, at det her forekommer, kan skyldes nogle af de mekanismer, som D. Marie Søndergaard præsenterer i en anden forelæsning her, som handler om øh, børns behov for at være del af et fællesskab. Længslen efter at være del af et fællesskab kombineret med det, man kalder social eksklusionsangst. Simpelthen det, at man er bange for at blive skubbet ud. Det kan være nogle af de mekanismer, der gør, at børn øh, producerer eksklusion af andre børn. Det kan være, at Alexander starter i skolen, og det kan være, at problemerne stopper. Men det kan også være, at de slet ikke stopper. Det kan være, at de fortsætter ind i skolealderen. Og det vi ikke ved, det er, om Alexander tager nogle adfærdsmønstre med sig fra børnehaven, som er uhensigtsmæssige, når han skal indgå i sociale fællesskaber. Vi ved simpelthen ikke, om han har måder at reagere på, som er blevet opbygget i børnehavetiden, og som gør, at han nu bliver for eksempel holdt udenfor fællesskaberne i skolen. Det kan også godt ske, at Alexander har en psykisk sårbarhed, som bliver forstærket af de øh, mobbeepisoder, han kommer til at indgå i. Så det vi kan sige, hvis vi skal afdække Alexanders historie, det er, at der er en række ubekendte. Vi kan konstatere, at der er mobbning. Og det er muligt, at der er nogle psykiske sårbarheder eller en egentlig en adfærd, der foranleder en diagnose, som kan være årsagen til mobbning. Men vi ved ikke, hvordan de her ting spiller sammen. I den traditionelle mobbeforståelse vil man sige, ligesom jeg sagde før, at de her barnets særheder, kan man sige, at de er årsagen til mobbning. Både at barnet mobber, eller at barnet bliver mobbet. Og på den måde vil man sige, at der er noget galt inde i barnet, og man vil arbejde med barnet, barnets handlemønstre, reaktionsmønstre og måder at være på i det hele taget. Og så får vi den her bevægelse, der går fra psykisk sårbarhed og diagnoser og op til mobbning. Men i de nyere mobbeforståelser, hvor vi ser mobbning som sociale dynamikker, der bliver det nogle andre sammenhænge, der bliver interessant og som bliver oplagte at snakke om. Hvis Alexander har en psykisk sårbarhed til at starte med, så er det sandsynligt, at mobningen vil forstærke den her afvigende adfærd, som han måske har med sig helt fra børnehaven. Det kan være, at han ved ikke at være en del af fællesskabet, bliver han mere reagerende, han bliver måske mere aggressiv, det kan også være, at han trækker sig tilbage, og alt sammen kan føres tilbage til klassens sociale klima, den måde hele klassen fungerer sammen på. Det betyder, at vi på den måde får en bevægelse, der går fra den psykiske sårbarhed over mobbning og til en adfærd, der kan for en led i, at Alexander på et tidspunkt får en diagnose. Og endelig så kan bevægelsen også se sådan her ud. Og det er sådan set den mest interessante bevægelse. Det kan være, at mobbning er det, der udløser den psykiske sårbarhed. Vi ved, at mobbning kan være en voldsom psykisk belastning for børn og også for voksne i øvrigt. Og det er meget sandsynligt, at det kan give nogle psykiske sårbarheder, der får en leder så anderledes en adfærd, at det fører til en egentlig diagnose i sidste ende. Og så får vi den her bevægelse, som går fra mobbningen over den psykiske sårbarhed og videre til diagnosen. Når jeg siger, at den her er mest interessant, så er det fordi, hvis vi kan komme til at arbejde med mobbningen, så kan vi lige præcis her forhindrer at et barn udvikler nogle psykiske sårbarheder, som kan have livslange konsekvenser. Vi ved fra forskning i øh, voksne mobbeoffer, at mobning i barndommen kan præge hele livsforløbet. Det kan simpelthen have voldsomme livslange konsekvenser. Og vi ved også fra forskningen, at der er ikke noget fænomen, der mere præcist forudsiger en senere psykiatrisk diagnose en netop mobbning. Det betyder, at hvis vi har en flok unge og voksne med psykiatriske diagnoser, så vil rigtig, rigtig mange af dem have mobbeerfaringer i bagagen. Men hvad er det så for nogle diagnoser, vi ser i forbindelse med mobbning? Vi ved, at i hvert fald de her diagnoser hænger sammen med mobbning. Vi har ADHD, vi har OCD, Obsessive Compulsive Disorder, som er tvangshandlinger. Vi har Aspergers syndrom vi har posttraumatisk stresssyndrom. Den her posttraumatisk stress kan umiddelbart se lidt underlig ud på det her tidspunkt, fordi man, eller i det her tilfælde, fordi man ofte forbinder den med krigstraumer, med torturoffre, eller med folk, der har været udsat for voldsomme fysiske traumer. Men vi ved fra studier i voksne mobbeoffre, at når mobning er intensiv og står på over længere tid, så udvikler, kan folk udvikle posttraumatisk stresssyndrom. Vi ser også i et nyt hollandsk studie, som netop er blevet publiceret, at øh, børn, som bliver udelukket af fællesskaberne i klassen, viser et forhøjet niveau af kortisol, altså stresshormon. Så når man måler børnene i løbet af en dag, de børn, der bliver holdt udenfor, vi taler altså ikke om voldsom fysisk mobbning, vi taler ikke om, at de bliver skubbet og får buksevand og bliver kaldt grimme ting. Vi taler bare om, at de bliver holdt uden for fællesskabet. Så stiger deres stressniveau simpelthen så meget, som man kan måle det i deres spyt. Vi ser også, at depression, CD, conduct disorder eller adfærdsforstyrrelse, som vi siger på dansk, og angst hænger sammen med mobbning. Forskningen er ikke fuldstændig klar på, hvordan de her sammenhænge fungerer, hvad der kommer først med undtagelse af Aspergers syndrom og sandsynligvis ADHD eller nogle tilfælde af ADHD, som kommer før mobbningen. Øh, forskning peger i forskellige retninger, øh, også meget afhængig af, hvordan øh, forskningsundersøgelsen er designet. Men det vi kan se, det er, at der er en række øh, psykosomatiske symptomer, som er øh, forbundet med mobbning, og af de fysiske symptomer, vi ser, der er hovedpine, mavepine, svimmelhed og rygsmerter. Og de psykiske symptomer på mobbning kan være nervøsitet, dårlig humør, nedtrykthed, søvn- og spiseproblemer, ensomhed, hjælpeløshed og decideret livslede. Det sidste ved vi blandt andet fra Center for Selvmordsforskning. Vi ved også, at børn, der er involveret i mobbeproblematikker, tager mere medicin end andre børn. Vi ved, at der er et markant øget forbrug af hovedpinepiller, smertestillende piller mod hovedpine, og vi ved, at der er et let øget forbrug af søvnmidler. Når vi nu i dag er mere opmærksom på, at mobbning er en social dynamik, så er der en vigtig pointe at få med, når vi taler om mobbning som fællesskab og sociale dynamikker i grupper osv og det er, at nok består, øh, foregår mobbningen i grupper, men det er individer med forskellige forudsætninger, der indgår i de her grupper. Og de her forskellige forudsætninger gør, at mobbningen kan have forskellige konsekvenser for de forskellige børn. Så for nogen vil mobbningen have meget alvorlige konsekvenser, og for nogen vil det have knap så alvorlige konsekvenser. Vi ved, at nogen reagerer mere på mobbning, på at være involveret i mobbning andre. Og måske er det de børn, som vi kan sige om, at de har psykiske sårbarheder. Forskningen i psykiske sårbarheder viser os, at det, der er afgørende for udviklingen hos børn med psykiske sårbarheder, det er det psykosociale opvækstmiljø. Det psykosociale opvækstmiljø, det handler både om familien selvfølgelig, om, hvordan familien fungerer sammen, hvordan forældrene sætter rammerne og danner betingelserne for børnenes udvikling. Men det handler i høj grad, og måske lige så høj grad, om klassen. Om det sociale miljø i klassen og i skolen i videre forstand. Vi ved jo, at børn tilbringer rigtig lang tid i skolen i dag. Nogle gange halvdelen, nogle gange mere end halvdelen af deres vågne tid. Og det er enormt vigtigt, især for børn med psykiske sårbarheder, at de har mulighed for at indgå i gode og positive øh, relationer for at udvikle øh, sig i positiv retning. Så hvis vi ser på den her illustration, så kan vi sige, at børn, der om man så må sige ikke er noget med, de ligger over i det grønne felt. Børn med de psykiske sårbarheder kan vi sige ligger i det gule felt, og børn med en egentlig diagnose diagnose, diagnose ligger over i det røde felt. De børn, der ligger over i det røde felt, er børn, som vil få en diagnose, uanset hvad. Det er børn, som uanset opvækstmiljø vil have en diagnose, og man vil sige om dem, at de sandsynligvis har en livslang forstyrrelse. Børnene med psykiske sårbarheder kan have en livslang risikoprofil, så det er muligt, at de som voksne bliver en lille smule mere sårbare over for stress og depression osv. Men lige præcis på det her tidspunkt i deres barndom, vil det være enormt vigtigt for den type børn, som Alexander for eksempel, at han indgår i nogle sociale relationer og nogle sociale dynamikker, som er positive og udviklende. Det vil sige hans psykosociale miljø i klassen. Hvis Alexander går i en rigtig god klasse, hvor der er tolerance, hvor der er forståelse, hvor man kan rumme hinandens forskelligheder, hvor der ikke er mobning, og hvor han har gode venner, så vil han have rigtig gode betingelser for at udvikle sig i en positiv retning og bevæge sig mere og mere over i det grønne felt. Hvis Alexander derimod går i en klasse, der er præget af utryghed, af kaos, af mobning for eksempel, så vil der være langt større risiko for, at Alexander bevæger sig mere og mere over i det røde felt. At han selvfølgelig reagerer på øh, de her, den her mobning og utrygheden i klassen, øh, reagerer med sin adfærd, udvikler en mere og mere anderledes adfærd, men også at han lærer simpelthen nogle andre måder at handle på i situationer. Han lærer nogle mere negative interaktionsmønstre i de her tilfælde. Nogle interaktionsmønstre, som vi som samfund har besluttet, ikke er så ønskværdige. Og det kan være, at han udvikler dem i en retning, så hans adfærd bliver mere og mere symptomatisk, og han kan i sidste ende ende med at få en egentlig diagnose. Så betydningen af det psykosociale miljø kan simpelthen ikke overdrives. For nogle børn betyder det meget, for andre børn betyder det simpelthen alt. De børn har brug for nogle gode og positive udviklende fællesskaber, for at de kan udvikle det, vi kan kalde adekvate adfærdsmønstre og social interaktionsformer. Den nyeste forskning inden for mobbeområdet viser os, at hvis vi vil mobbning til livs, så skal vi ikke arbejde på at behandle Alexander på at regulere Alexander. I stedet for, så skal vi investere i klassens sociale liv. Hele klassen. Det vi skal arbejde på, det er at højne toleranceniveauet. Vi skal arbejde på at øh, skabe forståelse for, at forskelligheder blandt børnene er en ressource. Og vi skal arbejde på, at alle børn får et tilhørsforhold til klassen. Og det er især vigtigt for børn med psykiske sårbarheder. Hvis vi gør det, hvis vi kan arbejde med det på den her måde, så kan vi begynde at arbejde med den bevægelse, jeg talte om før, der går fra mobning til psykiske sårbarheder og til diagnose. Vi kan komme ind og forstyrre den bevægelse og se, om vi kan forhindre, at nogle børn bliver skubbet ud i psykiske sårbarheder og diagnoser.